man är lätt tjock. Det ser rigtig godt ud. Det er godt. Hvad er det her? Men jeg synes, at farverne er rigtig fint. Altså det eneste er, hvis det er så mere kontrast, der ligesom kan komme mellem de lyseste ting i det her og det mørke. Det var bedre, men det er selvfølgelig, jeg ved godt, det er bestrækt, hvor meget du kan gøre ved det. Det er bare selve vildere, som du siger sammen. Det er det, jeg har og hvis jeg giver den mere farve, ja, så dyrer det. Hvor sindssygt er så fedt ud. Ej, hvor vildt. Det er bare præcis de sandfarver der. Jeg synes sgu, det er ret fedt. Ja. Skal vi ikke sige go på den, altså? Seriøst. Jeg tror ikke, at vi har nogen kommentarer. Nej, altså, det der, den skal nok væk. Det kan, kan du godt fjerne lidt af det her? Ja, det tror jeg. Fedt. Det er næsten væk. Ja, okay. Oh, ja. Det er tre stykker, som vi kan se, at det var den. Tror du, vi kan se noget heromme? Okay. Er det gældende papir? Og jeg synes egentlig også, at det vil... Jeg er glad for, at I valgte det der papir der til det. Ja, det er det egentlig ret godt til det her. Det er perfekt til at lade. Det er helt vildt. Hold da hjælp, man. Jeg tror, den ikke ryger ind i udstyret. Godt, I er lidt klar. Vi kan godt lide det. Det er det. Okay. Så bliver det stødt op til hver gang. Ja. Men så skærer det. Så støder vi det også op. Det gør. Okay. Ja, forlad. Tak for den. Det er fandme fedt, altså.